Danske mejerier har problemer med afsætning af fetaost i Mellemøsten. Det skal et nyt reklamespot råde bod på. Salam alaikum. Salam alaikum. Lissam alaikum ala habib. Kih malakata habib. Alaha fata. Feta. Fata. Feta. Ik malakka hele oog, hele oog. Ik malak hele matanta met de feta. Alam alaikum ala fata. Tadala F, tada F, tada E, tada E, tada T, tada T, tada A, tada A, tada Feta. Affa. Halama kalama. Solomon. Ej, vi er nødt til lige at have bare lige 30 sekunder, hvor vi sådan lige... Værsgo. Jeg tør ikke at kigge på dig, mand. Det er bare her, hvor øret elektrikerne har eller fætter. Amal himma fætter. Det er ikke. Fætter. Jeg kan bare hukke et øret eller fætter. Men jeg kan lade fætter. Her og lade høre fætter. Lachm lila la fata. Nej, nu du er. Helt ol, det er helt ol, jeg har fætta da fætta. Lachm lila fata.